sammen, og velkommen til den her video. Ja. I dag spiller vi Brookhaven, mig og min grandkusine. Ja. Det er hende, der er mega grimme ved siden af mig. Ja. Skal jeg ikke tage dig af hende? Herhen er der et bacon. Ja. Så hopper vi ind i min bil. Kom nu. For helvede. Hvor er din bil? Den er hernede. Okay, jeg køber lige et mega dyrt hus til betales nummer 33. Okay. Ej, undskyld. Jeg skal lige hurtigt. Jeg kommer lige op ind igen. Jeg skal bare lige hurtigt tage min hund op, fordi den savner mig. Luca, din hund kan ikke lide dig. Shut up. Jeg er tilbage. Okay. Men bare lige vent lidt med at komme op til mit hus. Yes. Kan du godt fortælle, hvad den her video nok kommer til at handle om? Jeg ved det ikke. Jeg spurgte bare, om hun gad at filme en video, så sagde hun ja. Ja, inde på Snap, hun hedder... Du skal ikke... Luca. Så lige om lidt har jeg bare 332 visninger. Folk der gang. Jeg kan ikke lide de huser. Hvad sker der her? Hvad laver du nu med Jørgen? Ja, I skal ikke tage jer af hende. Hun er sådan lidt weird. Ja. Hvad er det? Jeg er bare lige kommet hjem. Hvad var der? Hvorfor sagde du det? Noget du ikke gad at vide. Ja, jeg tror bare, jeg dræber mig selv lige så stille. Okay. Altså, Luca, skal jeg lige fortælle, hvad for nogle spil du må spille? Okay. Hun var under 5 år gammel, før hun måtte spille Roblox. Hun kan ikke spille spil, der er over 5 plus. Jeg kommer lige om lidt, så snakker du bare. Den får vi tomme. Luca, hun har faktisk en kæreste. Jeg er tilbage. Hvad sagde du med kæreste? Præcis. Nå, ja. Hun er lidt underlig og weird, så... Jeg kommer... Luca har kæreste. Du er kærester med Jørgen. Nej, jeg er kærester med Melvin. Det er min hund, for at I ved det. Kom nu. Og min dobbelt. Det er lidt svært. En sort lille Melvin fra Afrika. We're filming a video, so please don't be so ugly. You are ugly. You know it. You ugly. You ugly. Like my daddy. Ja. Så håber vi bliver adopteret. Kom nu. Ja, og så skal jeg lige lave min avatar. Why did you always do that? Ja, vi er mega cute. Vi var lige ved at blive kørt over. Nå ja. Nå, vil du have en bøf? Nej, jeg vil ikke. Jeg havde ellers lige lavet den af ham der drengen. Der er bil, der prøver at køre sådan ned. I virkeligheden er der en grim dame derinde, der spiser chips. Chips. Nå, men i dag der skal vi starter med at være små børn, der prøver at dræbe hinanden med en øks, og så bliver større og større. Hej, er du en ny lille pige? Du ligner min mor, når hun ikke har noget tøj på. Hallo, dame. Du må altså ikke lige gå op til mig lige nu. Okay, jeg går ned igen. Men i dag, der
skal jeg spise cornflakes. Ja, hvis I kan høre noget smaske, så er det bare min grandkusine. Nam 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 nam. Okay, Luca. Jeg mener det. Du må ikke komme herop. Okay. I dag, der tænker jeg egentlig faktisk bare, at jeg har fået at vide, at jeg ikke må være her. Så tænker jeg bare at gå op i kurven her og lægge mig til at Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det er mig, Striver Silvia, ikke season told me to leave me on the floor tonight. Prøv at kigge ned under dig. Tonight. Prøv at kigge ned under dig. Leave me on the floor tonight. Nå ja, jeg tror, jeg skal op og tisse egentlig. Det er lige til min mor. Hvad er der? Jeg dansede bare lidt TikTok. Ja. Jeg håber, at jeg er over 10 år for at se den her video. Jeg har kun 3. Nå. 5 år senere. Nu skal vi gå i skole. Woohoo! Jeg tror, jeg skal Ja, og jeg har dreng magisk vis. Hvad? Okay, jeg skal vist lige være lidt mindre, og så skal jeg også være sygt grim, ligesom dig. Ja, men egentlig, den her video her, der viser vi egentlig faktisk bare, hvordan vi kan finde ud af at være. Og næste gang, så spiller hun live. Ja, det er live. Men er det her live? Home of the Dog. What the? Jeg vil ikke lave sammen med dig, du stinker alligevel. Whee! Bro. Jeg bliver lyst til at invitere min storebror til spillet. Sisse! Leave me on the floor tonight. Eller ikke, ellers havde jeg inviteret ham. Sisse! Look at me I lost you. Man, it's late. I hate just a little more. I love you. Now every day I hate just a little more. Hvorfor gik du lige ud af familien? I skal bare like den her video her, så kommer der 30 nye videoer. For hver like, så finder hun en ny kæreste i Brookhaven. Hver 100 likes, så finder jeg en. Ja, så finder hun 100 nemlig. Just a little. Nå. What the fuck? Sådan. Du må godt komme hjem til mig i dag. Okay, jeg kommer. Vi skal faktisk bare hjem til... Ja, her kan I lige se, hvad hun hedder inde på Roblox. Ja, jeg adder alle mine venner. Men jeg gider ikke, fordi I er nok mega grimme, og der er mange drenge, der ser mine videoer. Og ja, hun er nærmest rent drenge. Hallo? What the fuck? Ja, undskyld, jeg snakker skridt, men det F laver hun. Jeg prøver det stedet at filme en video. What the?
Stop det. Jeg filmer en video. Hvad mener du? Jeg var bare med at gøre rent i sengen. Ja, hvorfor ligger et skelet i seng? Nå, okay. Okay, jeg skal lige bade. Okay. Så skal jeg lige have mit tøj af. Vent. Hvad? Hjælp! Hvad laver du? Find en piges hus. Ja, okay. Jeg går bare ind i kirken og gør det med en zombie. Ja, jeg skal faktisk bare ind i kirken i dag. Min bedstemor er lige død, så ja. Hey bedste. Hvad laver du? Ej, der er faktisk et billede inde i kisten. Jeg mener det. Prøv at hoppe ind i kisten. Lige om, jeg skal bare lige huske, hvad hun hedder. Men Hallo, jeg mener det. Hvis du sådan zoomer ind i den, så er der sådan et billede. What the? Okay, jeg tager lige noget lidt bryllupstøj-agtigt på. Jeg tager Fordi et jeg skal... græs. Nej, men det er fordi, jeg skal giftes. Okay, hvis den... Okay, prøv at se. Jeg kan få den her til at flyve. Okay. Hvis jeg lige kunne finde ud af det. Der har vi 2, der skal giftes. Håber, I bliver glade. Jeg er præsten. Og Hvorfor alle, flyver alle skeletterne? og i dag, der har vi Silvia. Og nu skal vi se. nej. Okay, sorry alle jer, der er under 5 år gamle, fordi så er I lige så gamle, som Luca var, da hun startede med at spille Roblox. Det næste spil, vi spiller, det er Adopt Me. Det mener du ikke? Jo. Det er din appabænge. Det er ding ding dang dang dang. Brutta! Brutta! Okay, skal vi finde det næste spil? Okay. 99. Okay. Hell no! Okay, nu der skal vi... Jeg tænker lige, vi kan vise et spil. Du plejer at spille. Kan vi ikke spille Rainbow Friends? Stille up Rainroad. Mener du ikke? Du må få en 6-7. Okay, jeg joiner dig. Jeg har nemlig 2. 6-7, alright. 6-7 on a merry Christmas. 6-7 on a merry Christmas. Skibidi. Ja, nu spiller vi. Hallo. Ej, Luca, kan du ikke filme live? Det er meget sjovere. Nej, jeg tror ikke, der er nogen, der gider se videoerne, hvor der er nogen, der søs. Okay, men så kan vi gøre, som der er folk, der kan joine os i spil. Så bliver det fandme ikke i Stille Brainrot. Så kan jeg det godt sige. Nej, det bliver ikke Stille Brainrot. Fordi Luca, hun har kun sådan... Jeg tror, hendes bedste, det er sådan Freaky at komme med nu. Nå, nej. Det der, jeg har nærmest jeg har en mega god en. Så der kapper i. Ej, okay. Prøv at kigge op i toppen af min base. Så. Ja. Men hallo, jeg har Galaxy og Candy Mewtwo. Wow, hvorfor har du en Christmas base? Bro, den er ikke åben. Min dårligste Brainrot er en 6-7. Nej, det er sgu da ikke. Det er den bedste. Den dårligste. Okay, må jeg så godt få den ene?
Nej, det går an på, om du har lyst til at åbne julekalenderen. Get out. Get out of my room. You Jeg smelly har kun Nelly. mega over. Sorry. Det Du er var min smelly ulækkert. Nelly. Om 7 minutter, om 8 minutter, så kommer Nordpolen. Ej. Det skal vi så meget være med til. Men kan man ikke få stjålet fra sin base imens? Nå nej, fordi jeg kan jo kigge, når der er nogen, der joiner. Så 6-7 on Ameris. Må jeg se de brain rods? Ja, hvis der join, hvis I gerne vil have en brain Ej, skal rod. jeg ikke lige vise familien ovenpå? Okay. Ja, hvor starter vi? Det er fordi, jeg har Tralala og Tralala familie. Okay. Tralala og Tralala fik barn med Tralalita og Tralala. De fik lost Tralalitas, men så blev Tralala og Tralala gay og blev Olga. Så fik de Los Olgaletos i Galaxy. Så blev Los Olgaletos gamle og blev til... Af en eller anden grund blev det til en Tralala, og blev til en zombie, og blev kærester med Extinct Tralala, men Extinct Tralala gider ikke være sammen med en zombie Tralala, så den blev sammen med en banana, en skålanan. Ja, god familie. I får lige lov til at se alle mine brain rods. Så har jeg Naughty. Og her har jeg La Cucaracha. La Cocora. I Los. Og 6-7. Jeg har en i Galaxy. Det er meget La sejt. Grande kombination. Ikke andet der. Og så et Tralalasa, der er et eller andet. Burrito Banamito. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det rigtigt. Naughty. Og så har jeg Naughty. 6-7. Let's Combination. Og Reindeer Slay et eller andet. Ja, den har jeg også prøvet at give. Den har jeg med Spypan haft i hånden. Sejt. Men jeg er faktisk lidt lig. Ja. Okay. Jeg skal lige, om der er nogen, der har erklæret. Nej, jeg mangler kun 3. Okay. Vi skal spille det her Nordpolen. Og husk nu, hvis du får noget godt, så er det jo til mig, fordi det er min server. Nej, Josefine, join blok hende nu. Min base. Fine joiner til spiller, vi spiller YouTube. Nej, vi filmer. Hvem snakker du til? Min mor. Jeg ved ikke engang, om jeg har gjort sådan, den optager. Ja, så om ikke så lang tid, så kan jeg ikke spille mere, fordi at jeg skal ud og købe juletræ. Meget sejligt godt. Nu vil du have et tyggegummi? Ja. Okay, bare spis. Ja. Om 5 minutter. Om 5 minutter kommer Nordpolen. Ja. Hvad med at gå i dag så? Nå, nu er min mor skrevet. Yeah. Jeg har en tralala til din familie. Men der er ikke mere plads, så du skal hjælpe mig med at rebirth. Nej, det gider jeg ikke. Bruh. Du har allerede fyldt min second account fyldt. Jamen, så må du lave en tredje account. Det gider jeg ikke. Oh my god. Okay, alle sammen tryk subscribe. Ain't no way that's gonna happen. You know I'm pro, so nothing is going on. Yeah, keep trying to steal from me, girl. Ain't gonna happen.
Okay, første attempt. Prøv at se, om du kan stjæle for mig. Yes. Okay. Oi. Dul. Ja. Held og lykke, Luca, mand. Try again. Graipus medusi. Du må få en af mine brainrots. Why me? What did I have done to you to make you angry? There's so many different things, Luca. Bro. Okay, husk at skrive noget i kommentaren, hvis I vil have en brainrot af mig. Yeah, ain't no way that's gonna happen. Nej, Jeg har begge hende hele mit liv. Jeg har nemlig spillet Steel Brainrot, siden jeg var 2,5. okay, det er løgn, bare sådan, I ved det fra hende. Nej, det er ikke. Det er rigtigt. Jeg er stadigvæk på Team Jandel. Bro, Svinina derfor bombardino. kan jeg ikke lide hende. Pipi kiwi. Lirili larila. Lirili larila. Skal du ikke prøve at stjæle fra mig? Nej, ikke alligevel, det gider jeg ikke. Please. Nej, jeg er ved at fuse. Jeg har ikke råd. Jeg har ikke plads nok. Pipi kiwi. Jeg tænkte lidt på, om du ville trade med mig. Nej, det var godt. Burr patapim. Patapim. Man har jo lige set, hvor langt nede den er i indeks. Og man kan købe en for... Du kan købe en, hvad hedder det, sådan en der. En Burberry Patapim for Robux. Og hvad så? Så må den altså være god. Bare. Og den tager. Please prøv at stjæle fra mig. Ja. Min base, den er åben, man. Det så jeg nu. Nej, den er ikke. Jo, den er. Nordpolen kommer om 20 sekunder! Jo, så når jeg ikke ind i en base. 10 sekunder. Okay, Nu kommer den. Er du klar? Hvem, der kommer alle mulige gode brainrots imens. Er du klar? Ved du, hvor svært det er at komme op på? Hej? Ja. Altså, jeg er altså lidt bange for min base lige nu. Hvorfor? Jeg kan få... Ej, der er en tata hu. Samponino, Gogomel, Capibadi, Dodomel. Get out, mor. Get out. Wee. Me and my monkey. Oh my god. We always sure me. Ej, de skal fandme ikke bestemme, hvor jeg skal gå hen. Hvad gælder det her om? Du tager en pakke. Tag den der Naughty. Tag den. Godt. Ja. Jeg giver den så til dig. Ej, bro. Det gælder for det samme. Du skal ikke bare tage det der. Du skal kigge på, hvad der kommer. Nu skal du gå hen med den. Den var da god, den her ord. Nej, Den er god. nej, det er den ikke. Må jeg godt få den? Nej, den er ikke god. Der er en god en. Den er også god. Den kan du tage.
Fuck, de irriterende, de bevæger sig. Tag den. Der kommer en ballerina cappuccino. Den er ikke god. Ja, jeg skulle bare sige sådan, du vidste. Den er heller Shit. ikke god. Den er heller i hvert fald ikke god. Godt, kom nu. Bro. Hvorfor kommer det kun dem hele tiden? Hvis der kommer sådan en Lucky Block, må jeg så godt få den. Der er kun en tilbage. Nej. Det er bare, hvis man gider købe det for candy. Oh. Nu skal vi bare tage pakker. Den der tager jeg. Hvorfor? Tag den næste, der kommer, fordi at vi har kun 12 sekunder tilbage. Vil jeg tage den næste også? Nej, vi har 4 sekunder tilbage. Kan du godt nå? Nej. Ej. Men vi får stadigvæk gaverne. Santa kommer snart. Hvad for en af tingene må jeg få? Man kan ikke se, hvad der kommer. Han putter gaver ned. Hvor er der en gave? Og der er altså kun 8 gaver. Okay, så kan vi få 4 hver. Ja. Så er resten til dig. Tak. Yay. Lucky block. Må Lucky block. jeg ikke få den? Nej, jeg har lige købt den. Robux. Ballerina peppermintina. Ej, det mener det ikke. Oh my god, jeg har ikke mere plads. Hallo? Jeg skal slippe den her røvdårlige fucking ballerina. Come on, into my base, into my base. Jeg fik en fed panda. Naughty, naughty. Prøv at kigge på mig, det er ikke dyr. Skynd dig at tage den, skynd dig at tage den. Hvorfor? Den er jo til dig. Jeg skal ikke bruge den. Det er du ikke. Nej, det bliver den bedste, du har i basen. Wow. Ikke den, du giver mest, men det er den bedste. Jeg har en til. Jeg har 2 til 30 millioner. Jeg går lige over og spinner på hjulet. No, nothing good. Der kommer aldrig noget godt i den der. Nevermind, jeg fik lige 9 millioner. Det var ikke særlig godt. Ej, men det var bedre. Ja, en der. Alt den. Nej. Ikke min mandarin. Skal vi slutte på videoen nu? Nej. Jo. Nej. Jo. Hej, velkommen. Og vi ses.